Enterprise afholder Danmarksmesterskabet i entreprenørskab for studerende på de korte og mellemlange videregående uddannelser. Vi har 10 teams, der er samlet fra hele landet, som dyster om titlen og æren og 50.000 kroner og en tur til Europamesterskabet. Vi har lavet en stikdåse, og vi er for Elflexis. Vores stikdåse, den gør, at modulerne kan dreje uafhængigt af hinanden, så man aldrig har problemer og pladsmangel i sin stikdåse. Derudover så kan man selv bestemme, hvor mange moduler man vil på. Så det vil sige, at har man kun brug for 3 stik, så har man 3 moduler osv. op til 10 stik. Hej, vi er EasyStructure, og vi har lavet en applikation til smartphones. Med den her smartphone-applikation, der optimerer vi driften i en elinstallationsvirksomhed, hvor de sparer en masse dobbeltarbejde. Og det håndterer alt fra lagerstyring til jobsedler og lovpligtige målingsresultater. Hej, vi er Jellyfish, og vi vil gerne effektivisere rensningen af de danske badestrande. De danske badestrande er værdifulde i forhold til Danmark og i forhold til turisme. Dog ser vi en øget tilvækst af både tang og alger, der forårsager gener i forhold til lugt og tilgængelighed. Så derfor har vi udviklet en tankspærre, der nedbringer udgifterne til kommuner i form af strandrensning og øger badesikkerheden. Vores projekt er Students Connect, og Students Connect det er en internetbaseret platform for de studerende. Omdrejningspunktet det er deres projekter, hvor de studerende de simpelthen kan kommentere og komme med inputs. Derudover der kan de finde de kompetencer, de mangler til at udvikle deres projekter, således at vi kan skabe et samarbejde mellem studerende for simpelthen at kunne få realiseret deres projekter og få dem ført til virkelighed, og hermed skabe øget iværksætteri i Danmark. Vi er SafeBall, vi har fremtidens nødkald. Vi ønsker at videreudvikle på det nuværende armbåndsnødkald inden for hjemmeplejen. I det nuværende nødkald oplever man ofte, at der er problemer med kommunikation gennem kaldstationen, og derfor ønsker vi at isætte en højtaler og en mikrofon direkte i den ældres nødkald, så det bliver muligt at kommunikere direkte gennem nødkald til hjemmeplejens telefon. Hej, jeg hedder Jacqueline, og jeg er med til at lave en søfartsskole i aften. Vi vil gerne uddanne afrikanske skibsassistenter fra Kenya, så de kan komme ud og konkurrere med resten af verden og dække den efterspørgsel, der nu er i gang. Vi starter med det samme. Hvis vi målretter indsatsen, så kan vi starte første hold om 2,5 år. Hej, vi repræsenterer virksomheden Keep All 5, og vi har udviklet en løsning, der forhindrer tændingsskader i døre. Som I kan se herovre, så kan jeg illustrere, hvordan det virker. Hvis man stikker fingeren ind her i hængselssiden, hvor trykket er størst, det samme gør sig gældende over i dørgårdsiden, så lyser der en advarselslampe her, som indikerer, at der er fare på færden. I stedet for den her bliver der monteret en mekanisk dørpumpe på døren, der får døren til at stoppe. Når man fjerner bevægelsen igen, lukker døren bare automatisk. Det er det, vores idé går ud på. Konkurrencen i dag er en del af Fonden for Entreprenørskabs 3 konkurrencer, og det her det er så for de ældste studerende. Vi har konkurrencer for folk, som også er i folkeskolen, og vi har konkurrencer for folk, som er på ungdomsuddannelse, men det er så for de ældste. Og vores organisation står for at oparbejde kompetencer inden for entreprenørskab. Hej, vi kommer fra GOM Solutions, og vi har udviklet et nyt, effektivt, miljøvenligt og ikke mindst pengebesparende garderobesystem. I stedet for at du kommer ind i garderoben efter en fest i aften og indleverer din jakke, du får til gengæld en lille papirsæt, som du med garanti taber senere på aften, fordi du hilser på folk ude at danse. Så har vi udviklet et nyt garderobesystem, som består af et silikonarmbånd og en plastikring til nøglen. Gæsten kommer ind i garderoben, indleverer sin jakke, får til gengæld et silikonarmbånd. Han går så op i baren og drikker videre og har en rigtig god aften og kommer så ned i garderoben igen, hvor han så indleverer sit silikonarmbånd, så det bliver hægtet direkte tilbage på bøjlen og får sin jakke. Og derved undgår man det store spildtid og det store spild af penge på unødvendige og gamle papirsnumre.
undersøgelse så viser det sig, at 80% af de danske kvinder, de er ikke klar over, at der er et problem med bakterier i en make-up-børste. Vi har opfundet en bee protector, et beskyttelsesetui, som kan beskytte dine make-up-børster mod bakterier og snavs, men også mod, at hårene de bliver knækket og slidte, når børsten den skal med til sport, til fitness, i byen eller ud at rejse. Hvis vi tager et tværsnit af tangspærren, kan man se, at tangen ligger sig op ad tangspærren, og goblerne kan ikke komme forbi. Og så i og med, at størstedelen af tangspærren er nedenunder vandet, vil tangen flyde rundt om tangspærren, og dermed danne picking points, så det er nemmere at samle tangen op. Det sparer kommunerne for rigtig mange penge, og samtidig øger det badesikkerheden. Der bliver de ældre stadig udstyret med et armbåndsnødkald, hvor i der så er sat en mikrofon og en højttaler, så der derigennem kan komme en direkte tovejskommunikation fra nødkald til mobiltelefonen. Og det betyder, at vi driftoptimerer, og vi mindsker deres spild, og vi letter adgang til SQS, ABV og ABB, skåner miljøet og sørger for, at kunderne får større kundetilfredshed. Hvem er det, der er i kuverten? De fleste opmærksomme vil nok have gættet, at det er Jellyfish. Det er kulminationen på en masse arbejde. Det er så fantastisk. Det er så fedt. Og så skal vi til EM, det er jo fantastisk.